Når man står her i Nationalmuseets lille afsnit med kirkeinventar, så kan man næsten fornemme stemningen i en rigtig kirke. Og hvis man skruer lidt ned for lyset og lidt op for fantasien, så kan man også godt fornemme stemningen i en historie, som vi finder i et vandresavn, som vi kender fra en række europæiske lande. Savnet handler om en kvinde, som vågner på det, hun tror er julemorgen. Det er stadig mørkt udenfor, men da hun kigger op imod kirken, så kan hun se, at der er lys. Så hun bliver selvfølgelig nervøs for, at hun er ved at komme for sent til julemorgensgudstjeneste, så hun skynder sig at komme i tøjet og komme afsted op til kirken. Hun kommer også derop, og hun sætter sig ind i sin kirkestol, måske en stol som den, vi har her på museet. Der er det så, hun lægger mærke til, at der er noget, der ikke er, som det plejer. Den skraben og hosten og ryggen rundt og sådan noget, som man oplever, når der er mange mennesker sammen, den mangler måske. Der er helt stille. Den præst, der står på prædikestolen, er en bleg mand, som hun ikke kender. Det er i hvert fald ikke sognets sædvanlige præst. Og kirkegængerne kender hun heller ikke. Der er så en kone, som bøjer sig hen imod hende og siger, at hun gerne vil give hende et godt råd. Hun skal skynde sig ud fra det her. Hun skal lægge sin kåbe sådan løst hen over skuldrene og skynde sig ud af kirken. Og da kvinden i savnet her, hun genkender konen som en nabokone, der er død for flere år siden, så er hun godt klar over, at det er en rigtig god idé at følge det her råd. Så hun lægger kåben løst over skuldrene, og så haster hun afsted mod udgangen. Og lige da hun når døren, mærker hun, hvordan at kåben den bliver flået fra skulderen af. Næste morgen, da det er blevet rigtig morgen, og de rigtige kirkegængere i sognet kommer i kirke, og hun også selv kommer, ser hun så, at denne her kåbe den ligger og er splittet af for alle vinde i små stykker på kirkegården. Og så er hun godt klar over, hvad det er, hun har været vidne til, hvad det er, hun har oplevet. Hun er uforvarende kommet til at gå i kirke, så hun er blevet delt